Sudan er jo et land, der siden dets uafhængighed i 1956 har ligget under kontinuerlig militær kontrol, og det er jo født to meget store borgerkrige, der varede resten af 1900-tallet og helt ind i 00'erne. Siden opdelingen mellem Sudan og Sydsudan her i 2011, er de her meget dybliggende stridigheder så fortsat i det, vi i dag kender som Darfur-konflikten mod vest og senere grænsestridighederne i Abyei-regionen mellem det nuværende Sudan og Sydsudan. Spejder uden grænser har så her over de seneste år sammen med de andre nødhjælpsorganisationer forsøgt at stabilisere det demilitariserede område i Abyei. Vi koordinerer med FN og vi koordinerer med IRC, men vores opgave ligger så mest af alt hos lokalsamfundet og de civile i området. Vores sidste mange måneders arbejde kulminerer nu i, at vi her i midt september sender en større gruppe ned til Abyei-regionen, hvor vi sammen med de sudanesiske og de sydsudanesiske spejdere skal rydde op i infrastrukturen og forsøge at genetablere en i hvert fald tidlig iteration på en selvforsynende landbrugsindustri, som jo gerne skulle afføde mere permanente systemer i fremtiden. Og så er vi jo hos Spejder uden grænser jo utrolig glade for, at Solaris-gruppen har valgt at aflyse deres Solaris-løb i år, og i stedet valgt at fokusere deres energi og ressourcer på at hjælpe vores sag. Det er en gruppe af mennesker, der gentagne gange har vist, at de kan gøre det umuligt og har ressourcer og kompetencer til at løse opgaven. Nu har vi principielt lavet Solaris-løbet i 17 år, og vi har fået testet vores idéer og ambitioner af på en lang række forskellige måder. Så for os så er det helt naturligt at rette vores opmærksomhed mod de større idealer nu. Det er en stor del af Solaris' DNA, at vi sjældent siger nej til en udfordring, og vi vil gerne være med til at prøve at flytte spejderbevægelsen. Men hvis vi samtidig kan bruge vores position og vores evner til at hjælpe i en bredere sammenhæng, så kan jeg slet ikke se, hvorfor vi ikke skulle gøre det. Vi ved, at spejderbevægelsen i mange u-lande er den eneste urokkelige sten i samfundets struktur, og vi glæder os sindssygt meget til at vise verdenssamfundet, hvad samarbejde imellem spejdere er for en størrelse. Solaris vil selv stille med en række medlemmer med de rette kompetencer til at kunne gøre en forskel. Og derudover så vil vi samle 200 frivillige danske spejdere, som skal rejse med til Sudan og hjælpe til september. Der er et enormt potentiale i, hvad den her gruppe med Spejder uden grænser, Solaris og de mange frivillige vil kunne opnå i Abyei. Og jeg er ikke i tvivl om, at vi på den ene eller den anden måde nok skal få genoprettet en velfungerende dagligdag med en højere levestandard for menneskerne her i Sudan og Sydsudan.